Vejrtrækningen, jeg sætter mig ned, fordi det er ofte i den stilling, jeg vil have jer til at lave den. Vejrtrækningen, det er den her mellemgulvsmuskel, vi ønsker at stimulere. Formålet er at få musklen, som starter med at være en kuppel, til at blive flad. Når man gør det, så sker det, at alle de organer, der ligger op i mellemgulvet, de bliver presset ned. Og når de bliver presset ned, så vil maven dem vil bule ud. Når man gør det, så stiger trykket hernede i maven, og trykket op i brystet, det falder. Når de gør det, så vil blodet naturligt pible op mod hjertet. Så det, der er vigtigt, det er, at vi forsøger at holde vores brystkasse så stille som muligt. Det vil sige, at den skal helst ikke komme udad, når vi trækker vejret ind. Og det ser sådan her ud. En hånd på maven, en hånd op på brystet, og så trækker vi vejret ind. Som sagt, pres maven ud. Ud igen her. Øvelsen den laves cirka 15 gange. Vejrtrækning det er en autonom ting. Det vil sige, det er ikke noget, man kan tænke over hele tiden. Så kan man ikke lave andet. Så det er noget, I skal gøre cirka 3 gange om dagen, hvor I lige tager cirka 15 gentagelser efter hinanden. Det kan være en rigtig god idé at lave lige inden man skal sove, hvis man har problemer med at sove. Fordi det virker utroligt beroligende. God fornøjelse med den.